sammen, velkommen til den her video. I dag der er vi ude at tromle. Så ja, det er egentlig bare sådan, vi kommer til at køre det. Hvis jeg havde en holder, havde jeg et kamera. Sådan her. Jamen jeg ikke har det, så sætter vi bare her. Så det, men lige nu er jeg ude at tromle. Lige få lukket her en gang. Men lige nu er jeg ude at tromle på vores kilowattmarker, tror jeg det er. Jeg har selvfølgelig drejet den anden vej på skolen. Det er jo så super fint. Skruer ikke på radioen engang. Der. Sådan, nu tror jeg ikke, se på det. Men ja, jeg er ude at have lige nu. Min telefon den er røvstået med, at jeg lige klarede kameraet lidt op. Sådan. Men jeg er ude at tromle. Jeg kan ikke huske, jeg mener det er Kinoa. Jeg kan ikke huske, hvad fanden det hedder. Ja, det er vist Kinoa, tror jeg. Men det er ude at tromle på. Bagefter skal jeg ud og tromle på vores brakmark, som er lige derovre. Midt til brak. Jeg skal ud og tromle bagefter. Sådan. Lige nu er klokken 18:13. Og jeg skal køre til halv 8, tror jeg, bliver hentet. Min chef, og så er det ellers bare hjemme. Men ja, vi ses, når jeg er kommet lidt længere hen, for her er lidt svært at både lave video og køre traktor samtidig med. Så ja, vi ses, når vi er kommet derhen. Sådan der, så er vi kommet ud, hvor det er lidt nemmere. Det var den her marke, jeg havde i går. Jeg ved ikke helt, hvor god videoen blev. Det må jeg sgu lige undskylde. Så den her, jeg er ikke redigeret CapCut, det er bare taget redigering af telefonen, så der er ikke flere forskellige optagelser, der skal klippes sammen. Og den bliver forhåbentlig lidt bedre, den her. Så, men altså, mens vi kører tromler her, kan jeg lige lukke. Den her. Og helt ned, myrte radioen en gang. Godt så, godt sådan her, sådan der. Godt så, men mens vi kører trommel her, kan jeg lige så godt vise jer, hvad fanden den her går ud på. Det er ikke alle, der kender til nogle af de her Emma-traktorer her. Der er nogle af jer, der er vant til at køre noget rigtig gammel lort, eller sådan noget nyere fucking lort. Så er det. Men det er ikke sikkert, at der er så mange, der er bekendt med sådan en her. Eller sådan, jo, selvfølgelig der er masser, der er bekendt med en skærm, ikke? Selvfølgelig, men en skærm fra 415. Så det er fordi her der er du ikke touch. Der kører vi hele ud over. Eller der kører vi det hele med de her knapper og de her 3 skruer til ting. Så her der har vi ind under alt hvad der hedder connections manual og sådan noget. Sådan der. Her der har vi alt hvad der hedder 2 sekunder. Skal lige koncentrere mig, så kan jeg lave jeg bare køre over. Det er jo rent klippe. Det er så i sidste år, jeg skulle hæve og sådan noget. Jeg ved ikke helt om i går. Kan lige vise jer, hvor det er nogle gange. Så der hæver jeg den der ringel der. Så tager jeg lige, husk lige at GPS'eren fra. Og så tager fartploven fra, og så drejer jeg. Så den er okay. Indtil jeg kan retter en lille smule op, så vi ikke brager direkte ind i den. Så retter jeg op her til hvor jeg er nået. GPS'eren til. Så GPS'en ned. Og så gør jeg klar til at sætte den i neutral, eller fluid mode hedder det. Lige snart vi kommer ind på en marker igen. Bum, neutral, bum, farblå, bum. Godt så.
Så, men måden vi gør det her på, det er... Nu tager jeg lige over med speederen en gang. Sådan. Godt så. Men når den her lyser lilla, det betyder, at den ikke er aktiv. Det vil sige, at jeg kører ind over speederen. Men lige snart jeg jogger håndtaget til siden, bum, kan I se, så bliver den grøn. Og må man gøre ved at justere der, det vil du så gøre ved at dreje på den her knap her. Og den går det opføre sig lidt under en gang imellem. Så det. Og den her, der er 2 forskellige farvepiloter. Altså der er den her, som du kan vælge, og så hvis du vil have en anden indstilling til en anden, så har vi det. Her der har vi vores topfart, 43,1 kan vi køre. Jeg tror ikke rigtig, vi gør, men eller kan, men jeg tror, det er højst, jeg har fået den her op på, det er 42. Så, men ja. Og så der går der over her, og vælger den her. Nu kan se, nu lyser den her, der er sådan en lille rødt ikon her, der lyser på 2'eren. Det vil sige, at vi har slægtet den her, der hedder 2. Og det vil så sige, at når jeg skubber håndtaget til side, jamen, så kører den efter den her, hvor der står 7 km/t. Hvis jeg gerne vil have den op på 43, jamen, så slår jeg lige farplukken fra, hvis jeg har det slået til. Så trykker jeg den her ud, så den ikke lyser mere, og så trykker over på 1, så den lyser, og så har jeg lige pludselig kørt sådan her. Så den er sat til 43. Og så er der en masse forskellige features, hvor meget brændstof der bliver brugt og sådan lidt af hvert. Så der trykker vi escape igen for at komme ud af menuen og komme ud til alt det andet. Men nu skal jeg lige vende igen, og det får I lov til at se herfra. Så nu GPS'en fra af med fartblom. Båben er lige her. Hæver det. Nu drejer den snart over her. Lige indtil den er ved at ramme. Og lige snart den er ved at ramme, jamen så retter jeg op. Og så kommer jeg ind, det spor jeg er nået til. Sætter den på. Gør ned med den. Og så kan vi fortsætte. Godt så. Men nu kommer vi over i den her. Så der trykker vi F3. Og det er så her, hvor vi har alt, hvad der hedder hydraulik. Altså det her, det er vores 2 her. De her knapper her bruger. Det her, det er den, jeg sætter neutral hver gang jeg sænker tromlen lige nu. Og så bruger jeg den her til at hæve. Du kan både hæve og sænke tromlen her. Det er det yderste led, og så er det inderste led. Det er med de her 2 her, og det der knap der. Så når jeg hæver tromlen på det yderste led, så holder den her inde, indtil den kommer godt højt. Og så når jeg sænker den igen, så trykker den her flydemode. Og det vil sige, at det her, det er bare sådan glider hen i jorden-agtigt. Og det her, det er hvis du gerne vil tvinge den i jorden. Eller gerne vil sådan, ja, I ved hvad jeg mener. Den der vil jeg så ikke helt, hvad fanden der bliver brugt til endnu, så den kan jeg ikke helt forklare. Og så har jeg, det kender I nok for at finde, de her store go- og endeknapper og sådan lidt hvert. Bum bum, det er så håndtaget videoen nu. Så det. Men så tænker jeg nok, måske, det ved jeg ikke, gør jeg garanteret ikke, men den blå og den gule her. Hvad er det til? Det kan jeg lige godt til at sige, det er til frontlæseren. For eksempel, nu står jeg lige stille her. Men her, når man normalt bare hæve ud og ind på op og ned, så er der sådan en lille ekstra, hvor jeg kan klikke, og bum, så kommer den blå neutral. Og jeg så gerne lige have den uden neutral igen. Og hvis jeg gør sådan her, bum, så kommer den gule neutral. Og så sænker den altså helt og tømmer hydraulikstemplerne helt. Eller sådan nogenlunde-agtigt. Ja, I ved hvad jeg mener. Bum. Så går vi videre hertil. Og det her, det er så bagliftarmen, altså de liftarme, vi har bagved. Og nu kan jeg så se, at den er hævet på 59%. Det er også det, den skal være. Det er fint, det er fint. Og alt det andet der, som altså de her 2 er væk. Ja. Og hvor hurtigt den skal komme ned og op, og sådan lidt af hvert. Så ned og op. Så. Og det her, det er så liftarmen til front. Hvor hurtigt den skal, og hvor langsomt og sådan noget, vi skal hæve og sænke, og hvad den står på. Og sådan. Men nu hæver jeg lidt her. Bum, og så står jeg lige stille en gang. For nu skal jeg til at lave forær. Så det gik pænt for stærkt med at holde den her mark lavet. Men ja. Nu vil jeg køre og lave forær, og det ved jeg ikke helt, hvor spændende det er at se det. Så ja, det laver jeg bare selv. Så